nede ved Svanesøen. Ja, det er den der, så følger den i. Den anden sø helt ned i hjørnet dernede. Der kommer I bare ned bagefter, ikke? Jeg tror, at I har været oppe i den her. Jo. Er du høj nok? Det er vi så inde i Tivolifriheden til en familiehygge, fordi det er nemlig sådan noget, vi kan. Og vi har så grillet nogle rigtig store bøffer her, som vi lige står og hviler her. Ja, skål. Og tak fordi vi... Ja, og god sommer, ikke? Jo, tak lige måde. Det skal vi nok gå frem. Så det var 2004, vi var i Singapore, hvis det var. Du siger det 2004. Har I købt det derovre? Ja. Bare kom I med tallerkenen her. Nej, det var dengang, I var i Thailand, ikke? Måske Bali. I Thailand, der var jeg ikke. Jo. Jo, men vi kan jo ikke få den sådan meget. Jeg skulle gerne have sådan lige på det der grindmærke på, du ved. Er I med den her gang? Er de her næste gang? Ja. Det er sammen voksen, der sidder der og kommer med det der pige der. Han er det. Er det Amalie, der sidder derhen? Ja. Det sidste derhen. Ja, Amalie! Amalie! Så ser de andre om den der. Ja, lige nok. Alicia, woohoo! Kom, master!